god, den fine skudfint, der, så kommer den tørt ind ved forreste stolpe, det er. Profiterer selvfølgelig også af, at de kommer foran så tidligt. Det er jo en kæmpe fordel selvfølgelig, men prøv at se. Hele tiden prøver de at finde trekanter og vinkler, spiller på kant, skaber overtal. Karl Lange, Niklas Mortensen. Dæmpet af Jesper Christiansen til Christian Corlo, der ikke kan holde balancen. Patrick Olsen arbejder godt. God bold ud til Karl Lange. Kan nå den? Kommer ikke væk. Tontini rammer egentlig meget godt, men ind i nogle Silkeborg-spillere. Helt fri derovre, Douglas. Douglas ligger til rette. Afslutningen bliver reddet på straf. Det er jo vanvittigt det her, at vi den her kamp er åbnet sådan op. Vi troede, den var lukket ned. Men Helsingør ville det anderledes. Anton Mortensen røber den ind. Daniel Jørgensen kommer. Modskaden. Jamen, det er jo egentlig rutineret nok af brasilianeren, for nu får man altså et frispark højt i banen. Søren Henriksen og Daniel Jørgensen er med frem. Patrick Olsen, det er Søren Henriksen, der kommer op. Det bliver nok ikke mindre nu. Sønderjysk har en føring at forsvare. Det gælder at flytte den godt, som for eksempel her, hvor de får åbnet op. Nu skiftede Rikke Olsen. Skal altså give den lidt mere offensivt over højresiden, end det som Gregor kom med i de sidste 10 minutter. Bay har været der hele tiden i venstre siden. Det er væk. Og det der løb på for de europæiske klubturneringer holder jo pause i midtugen, som vi så det i bunden af billedet. Altså, her kommer den ud. Ja, så er de jo en af de få klubber i Alka Superligaen, der spiller fuldstændig uden pres i forhold til at rykke ud. De vil selvfølgelig ikke rykke ud, der er ingen klubber, der vil. Nej. Men de har altså ikke et fundament af mandskab. Han er næstmest scorende lige bag Niklas Mortensen. Ja, han vil følge Mateus her, han er så hurtig. Mathias. Igejre lærbe af Rikke Olsson. Rikke Olsson, talat alle kora. God diagonal op i brystet på Rikke Olsson. Extérieur, pied droit devant la phase de réparation, c'était magnifiquement bien fait. Il manquait quelques centimètres justement à l'attaquant Lensois. Il n'ose pas suffisamment encore. Ouais, ça combine bien là avec Iko Kolo. Elle est belle. Très l'ouverture du score pour le Racing Club de Lens, signé Patrick Olsen. Il est bon ce centre, c'était pour Olsen à nouveau, Chavaria qui récupère en demi-volée, la tête de Denis Ayamo et la parade de Mehdi Jeannin, parade réflexe. Deux ans, on le rappelle, prêté par l'OSC. Très bien fait de la part de Patrick Olsen. Petite remontrance pendant ça. Ikeita. Bien joué. Pour Sanko. Et bon tacle également de Patrick Olsen.
Alexandre Bonnier à la relance. C'est avec beaucoup de sang-froid. Attention, pas sang-froid. Försöker att flicka till Gutierrez.